Åh, denne nat. Kun i det syge dagslys synes jeg lidt mere bleg. Det er en dag, som dagen er, når solen gemmer sig. Oh. Når du er oppe, solen den er nede, så har vi dag med antipoderne. Du gør mig nok let færdig til en sol. Med et færdig kvinde gør en mand en tog. I er velkommen hjem, min husbund. Tak, kære hustru. I er velkommen her i vores hus. Men det må vise sig i mere end ord, og derfor sparer jeg på straden. Hvem er hundens klare lys? Du gør mig uret. På æresord, jeg gav den til den skriver, og giv han bare måtte brække hans, når det går så nær til jer, du skal. Skændes I allerede? Hvorfor det? Åh, for en sted med guld, en sølle ring, jeg har givet hende. Med et motto, der var som de ved, men selv og snart hvert knivsblad. Glem mig. Glem mig ikke. Hvad snakker du om rimer og værdi? Dengang du fik den af mig, svor du på at bære den ind til din sidste time. Den skulle ligge hos dig i din grav. Gå med mig, dine dyre æder. Dem burde du have holdt og respekteret. Den skriver, tak. Den skriver, som du gav den. Næh, han får sikkert aldrig hår på hagen. Jo, hvis han lever til, han bliver en mand. Jo, hvis en kvinde ellers bliver en mand. Det var ved Gud, en ung mand, jeg gav den. Ja, snart en dreng, en lille gnom på højde af dig selv. En skriverdreng, en vågnet fyr, der tikkede den som løn. Jeg kunne ærligt ikke sige nej. Og rigtigt talt. Det var forkert at skille sig lidt ved jeres hustrus første gave. Som en ed blev sat på jeres fingre og nittet fast til jeres kød med troskab. Jeg gav min mand en gave, og nogen sværger aldrig at skille sig ved det. Se, her står han. Jeg våger trygt at sværge på hans vegne, at han aldrig ville give den på. Og aldrig tage den af fingeren på alverdens skatte. Nej, sandelig, gratulerer Ramon. Jeres hustru har fået alt for vind og grund til sorg. Hvis det var mig, gik jeg fra vid og sans. Nu var det bedst. Jeg huggede venstre hånd af og svor min ring gik tabt, i det jeg skulle forsvare den. Bastard, du gav sig ring til dommeren, som bad, og det var fuldt fortjent. Han skriver dig, som hvis det tapper i det, hvis jeg skriver i, bad mig om min. Og hverken herre eller hans tjener vil modtage noget andet end ringene. Jeg vil din ringe, min husbund. Gav du. Det er ikke den, du fik af mig. Jo. Men hvis jeg kunne få et løgn til fejl, så nægte jeg det. Men ser du min finger, den bærer ringen. Den er væk. Så tryk på troskab af dit falske hjerte. Ved himlen aldrig deler jeg dit leje, før jeg ser ringen. Og jeg er ikke dit, før jeg ser min igen. Så brugte jeg. Så for om du vidste, hvem jeg gav din ring. Og vidste for hvis skyld, jeg gav din ring. Og anede du for, hvad jeg gav din ring. Og hvor jeg nød skildes med din ring. Da alt blev afvist, bortset fra din ring, så blev din strenge vrede hvis formildt. Og kendte du den kraft, der bor i ringen? Og held den kvindes værd, som gav dig ringen? Og ærens bud, som bød dig vogte ringen? Så havde du vist aldrig offret ringen. Må nogen mand var så urimelig, at han så fremt du dig med nogen form for iver råd for svarten. Vi kræver, du gør til mål på din troskab! Mirissa lærer mig, hvad jeg skal tro.
En kvinde fik min ring. Det vil jeg dø på. Nej, min ære, Portia. Det er min sjæl. Nej, ingen kvinde, men en lært jurist. 3.000 dukater afslog han. Og børn ringen, som jeg nægtede ham, og lå misfornøjet gå sin vej. Men det var ham, der frelste livet for min bedste ven. Hvad skulle jeg da gøre? Jeg måtte sende ringen efter ham. Skam og anstændigheden tvang mig til det. Min ære tål ikke denne plet af utaknemmelighed. Tænk mig, kære. Jeg tror, at du selv i disse nattens hellige kærter, at havde du selv været der, der havde du bedt om ringen til din gode doktor. Den doktor vil jeg aldrig se i huset. For da han fik det smykke, som jeg elskede, og som du svor, for min skyld at bevare, så vil jeg være gavmild, som du selv, og intet nægte ham af alt, hvad min er. Min egen krop, min ægteseng, nej, intet. Og jeg skal sikkert gøre hans bekendtskab. Så, Atriode, vogt mig som en Argus! Gør du det ikke, og bliver jeg alene, så vil min ære, som endnu er min, skal denne doktor ligge i min seng og skriveren i min. Pas derfor på, når du betror mig til mit eget selskab. Doktor, min ven, men træffer jeg ham her, så knækker jeg den unge skrivers pen. Og tilgiv mig, Portia, min påtvungne søn, og have alle disse venners påhør. Jeg svæver dig med dine skønne øjne. Og jeg ser mig selv. Næ, hør I? Han ser sig selv i mine øjne. Dobbelt. En gang. Svær ved de dobbelt, jeg. Den ed, den vil jeg til. Hør du? Tilgiv mig. Jeg svæver min sjæl. Jeg bryder aldrig min ed til dig. Så indestår I for ham. Giv ham denne, og lad ham gemme den bedre end den anden. Det var den, jeg gav til doktoren. Jeg fik den af ham. Tilgiv mig, Rosalio, for denne ring lå doktoren hos mig. Og tilgiv mig, min søde Gratiano, for den selv samme lille gnom til skriver, lå i min seng i nat for denne ring. Det er jo som, hvis man reparerer vejen i sommertid, når vejene er gode. Hvad? Jeg vil have dig, når man har fortjent det. Du er ikke grov. I står på bagsiden. Her brev. Læs det nok for tid. Det er fra Padua fra Bellario. Her vil I se, at Portia var juristen. Nerissa her var skriveren. Vi har rejst bort straks efter dig, og først er hjemme nu. Jeg har end ikke betrådt mit hus. Jeg er stum. Du er doktoren. Jeg har ikke kendt dig. Og du skriver, der skal du give mig horn. Jo, men... Den skriver, som dog aldrig gør det med mindre, han da når at blive mand!
lege skal du dele, søde dommer. Det er lidt, når jeg er borte hos min hustru. Det er næsten morgen. Men I har sikkert ikke hørt nær nok af alt, hvad der er sket. Lad os gå ind. Her kan I tage os i forhør igen, om I vil ærligt svare på alt. Nu vel, det første, vi rigtig skal besvare under ed, det er, om vi venter til det bliver nat på ny, eller går vi til sengs i morgen ryg. Da var det dag, så ønskede jeg den omme, for straks skriver han til sengs at komme. Tro mig, fra nu af er der ingenting, jeg passer på, som Nereza skriver.